Det her det er egeføj, og det bruger jeg til at lave hjemmelavet vaskemiddel til vaskemaskinen. De er blevet skyllet nu, så klipper jeg dem i små stykker ned i en gryde, og så koger jeg dem i 5-15 minutter og lader dem stå i 2 timer. Og væsken derfra hælder jeg i en beholder, et eller andet beholder, og så bruger det til at vaske tøj i, og det fungerer rigtig godt. Man kan selvfølgelig, hvis man vil tilsætte noget duft, så, altså jeg kan ikke tåle så meget af sådan noget der, men for eksempel citron eller et eller andet, som man synes, der dufter godt, eller ja, måske noget lavendel kunne man måske koge med i, eller et eller andet, jeg ved det ikke. Det har jeg ikke prøvet, altså, fordi det har ikke været nødvendigt for mig, men jeg tror, man kan putte et eller andet i, hvis man gerne vil det. Men det fungerer rigtig godt som vaskemiddel, og jeg vasker alt mit tøj og alt i det, så det er fint. God aften.